Hi, willkommen zu einem Video. Naja, so, ja, ganz nicht viel Leute. So, wir haben für nur ein Video, so, ja, das von einem Fuhl. Ein Fuhl, der hier wäre. Ja, das geht nicht Fuhl. Also, Fuhl, der kann man immer sehr, dränger, bauer, so, also, wie gerade mich. Oh, so, wir haben gerade gesehen. So, jeg ved ikke, om der er nogen. I hvert fald nogen. Og jeg ved ikke lige, hvordan jeg kommer hen. Men de flyver ned i branden. Mellem. Jeg tror ikke, jeg vil fylde det der op. Fordi der har jeg ikke kræfter til dem, så må jeg gøre det senere. Så det op. Og så vil jeg sige, hvor de lige laver den her lille. Så tak fordi I så med. Jeg har fyldt det her op, der sad ikke nogen fugle. Jeg har fyldt det der, og så har jeg fyldt der. Så har jeg fyldt det der op. Så tak fordi I så med. Hej.